Vi er lige nu i vores nye campområde, hvor vi er ved at bygge 12 hytter, som ligger helt, helt tæt på vores store tigeranlæg. Det er sådan derinde, at man ligger i dobbeltsengen, og der ligger man helt tæt på rode. Der er 10 mm ind til verdens største kat. Det, der er helt unikt, det er, at man er så tæt på. Og tigerne er rigtig gode til at kamuflere sig inde i skoven. Så det bliver sådan en fælles oplevelse, hvor man sidder og skal se, hvor man kan finde den henne. Men man ligger også i det her område, som er helt vildt naturskøn, hvor du kan opleve råvildtet, fasaner, og du kan også være heldig at se en rovfugl. Og det bliver helt særligt. Hytterne er vi ved at gøre klar. Håndværkerne er i fuld gang, og vi glæder os rigtig meget til, at vi skal ind og lave finish, så I skal bruge skønt og dejligt. I kommer til at have den fineste, lige så hyggelige spisestue, et hyggeligt køkken og et dejligt bad og toilet.